Hej, løj alle sammen, og velkommen til endnu en video her på Paluk og Mommes ekstra kanal. Vi har fået Liverpool-trøjen på, står ude foran Anfield, og i dag er det simpelthen Premier League kampdag. I dag skal vi simpelthen bare rundt og smage på en masse lækker engelsk mad, hvis det findes noget. Og jeg vil også lige hurtigt pointere, at Mommie han sagde, at vi har fået Liverpool-trøjerne på. Nej. Ja, det er også rigtigt. Det er bare fordi, jeg ikke vil kende Svette, altså jeg er Barcelona-mand. Men Momme, han har tvunget mig til at tage den her på i dag. Når man skal på Anfield, så er det rødt. Mange tak. Thank you so much. Gratis. Wow. Det er street food. Hvad fanden er barm? Oh, okay. That's a bomb. That's a baguette. You decide. Har du allerede åbnet? Det er pissegod, men jeg skal over hende til. Og du skal ikke prøve en af deres pølser der? Nej, det kunne jeg faktisk godt. Wow. Ej, det her det er virkelig lækkert, Momme. Hold da op, prøv lige at se her. Det er altså det tørreste af det tørreste gris. Det blander mig nok fornemt. Ja, okay, det er de faktisk gode. Skud ud. Lidt meget gris, meget lyst brød. Jeg får sgu ikke stille sulten af den her, der skal hen og mere. Thank you. Momme, vi er sgu inde på Liverpool Stadion. Prøv lige at se en bag, som jeg kan få herinde på Anfield. Det er da helt vildt så snaske den der. Det er skønt. Han ryster på hovedet. Jeg mangler sgu noget ketchup og sende. Jeg har smagt bedre. Jeg kan ikke fordrage røde pølser. Jeg kan kraftedeme med det ordentligt undskyld, jeg siger det. Det er den dårligste pølse, jeg nogensinde har fået. Og så har de puttet kødsovs ovenpå med bønner i. Det mangler ketchup og sennep. Det skal være altid dårlig mad på et stadion, hvor et dårligt hold spiller. Og så koster det en 60 kroner. Vil du smage? Nej. Wow, hvor er det vildt. Jeg tænker, skal vi ikke ud og fejre det med noget dessert? Det er da sørgeligt, at man beslutter sig for at lukke boderne lige efter kampen. Tror de ikke, vi er sultne eller hvad? Der har været 60.000 mennesker på stadion. Det er delen med dumt. Hello. A slush mountain, please. Vi har endelig fundet noget dessert. Det er en slush ice med soft ice ovenpå. Muligvis flødeskum, det håber jeg. Hvis det er flødeskum, så er det virkelig, virkelig nasty. Og hvis det er soft ice, så er det bare nasty. Thank you so much. Den her er faktisk virkelig sjov. Og hvad er det her så? Det er sådan chokolade. Ja, det ser så ikke så lækkert ud. Det tror jeg faktisk, det er godt. De er bare ikke helt lige så gode til at lave slush-ice i udlandet. Jeg tror faktisk, Danmark det er verdens bedste land til at lave slush-ice. Slush-ice er god. Nej, soft-ice hedder det. Nå. Lad det være, det er mig, der har bestilt den. Jeg har fundet med varmet. Det kan jeg ikke anbefale. Den er faktisk særlig god. Nej, soft-ice er lidt mærkelig. Men vi fik da prøvet noget nyt. Åh, nu får man hjernefryse. British bacon body, extra bacon, thanks. Sorry? Can you sit here just for one minute? Thank you. Thank you very much. Where are you from? From Denmark. Are you here for the weekend? Or? Yeah, we are going to watch the game. We ended up in Chinatown. With Chinese people? Yeah. What is the best street food in Liverpool? Is there something special like? Sausage or... We have lots of fish and chip shops. That's good. Maybe we have to try that. And they're very good. Yeah. That's from England. They're very, very good. Okay. Fish and chips, fish finger bottom. I think that is mine. Thank you. Det her det er det mest skøre street food nogensinde. Jeg har betalt 60 kroner for at få en bolle, 1, 2, 3 skiver bacon. Er det hot? Ja. Jeg tror, den her den er absurd varm. You wanna taste? No. Ej, men du har jo også dræbt den med det ketchup. Du er helt idioti. Det er smagsløst. Fuldstændig smagsløst. Det her det er ikke ligesom dansk bacon. Det her det er bare mere ligesom sådan en klump brusk. Det er sat noget mystisk. Et andet godt trick jeg har, det var fra den gang førhen, hvor jeg kun var 10-12 år gammel. Hver gang jeg var på all inclusive ferie, så fik jeg altid croissanter med bacon i. Det kan anbefales. Kæmpe lifehack herfra. Kan du komme væk? Okay, jeg er ikke meget for det, men jeg tager en mikrobid. Nej, du skal have der, hvor fedtkanten er, Momme. Tænk på det der, det er en gris, der er blevet parteret. Momme, nu spiser du død gris. Det smager faktisk lidt ligesom en toast med skinke og ketchup, hvilket det egentlig også næsten er. Nå, nu åbenbart ikke Mommes kom til, så vil jeg da med glæde selv spise den. Fordi Momme og jeg, vi har fællesøkonomi, så det vil sige, at Momme han har alligevel betalt halvdelen af den her. Hello, donuts. Du købte det. Vi har købt donuts.
fire styk til 25 kroner, ja. De er lidt sjove, men jeg kan godt se, at de er hjemmelavet. Det er faktisk kun en bonus, fordi vi sidder helt rundt, så er de sådan nogle fabrikslavet. Jeg troede faktisk, det var nogle kæmpe nogen, så er det bare en pose med en masse små i. Hæft, de er gode. Det er ligesom æbleskiver. Fuldstændig ligesom æbleskiver. Jeg synes måske, det lige der er lidt for meget sukker på. Det gør du altid. Ja, okay, de er faktisk gode. De er sindssygt gode, mand. Jeg er så også ved med, at det her det er nogle kalorier, så der skal nok være 150 kalorier, sådan en her, hvis ikke også mere. De er fedtet ind i olie. Mm. Det er altså 6 kroner per stykke for sådan en, det er faktisk fint. Det kan noget. Pound Bakery. Jeg tror, det er det nye. Prøv lige at se. Pølser, sausage med bacon rundt omkring. Pigs in blankets. Jeg troede faktisk, det var pølsehorn, men det er pølser med bacon omkring. This one here. It's really cheap. I really like that. Tror det eller ej, jeg kommer ud med hænderne fyldte. Sølle 30 kroner har det her kostet. Hvor jeg hænger lige hurtigt den her omkring dig, for nu skal der satan smages. Hvad? Okay, det vi starter med, det er det sjove. Det er pølser med bacon rundt omkring. Det der ligner ikke engang rigtig bacon. Det ligner sådan en fedt bacon. Det smager lige sådan her. Og kæft, hvor varm. Ja. Pas til noget med kram. De pølser, de er de klammeste pølser. Må man skal smage en? Nej. Det er sådan en blåpølse. Ligesom den pølser fik i New York. Jeg har fået endnu en ting i hånden til sølle 12 kroner, og det er godt. Hvorfor er det, jeg bare skal gå med det hele her i baggrunden? Jamen, om du tør jo ikke smage med, fordi det er så fedtet og sådan noget nasty noget. Men nu skal jeg simpelthen til at smage sådan en tærte her. Det er meget, meget mystisk ved den her tærte. Det er, at det er med steak, altså med kød og øl. Vil du starte med at smage? Det vil jeg faktisk. Gerne. Jamen tak, fordi du tog den første bid. Det er jo helt flydende, det der. Hvorfor er det, jeg skal være så hurtig til lige at tage en bid der? Noget andet, der er helt ud af kontekst, det er strømper her i England. De er så billige i Primark. Sådan 5 par strømper har vi der. De koster 15 kroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har jeg 30 på strømper. Vi skal lige have lidt flere om morgenen, for jeg vil gerne op og 50 par. Det er i hvert fald skide billigt, men jeg har ikke en ski med street food at gøre. Så lad os bare komme videre til næste mad. Hold da, kælderen er lukket, mand. Altså, nu er vi kommet til det mest engelske mad overhovedet. Fish and chips. Nå nej, det var sgu for dyrt at købe pomfritter, det havde lige glemt. Det kostede fandme 15 kroner. Det gad jeg ikke give. Den her den skulle jeg kun give 70 kroner for. Og så kunne jeg så ikke lige finde de der ekstra 15 kroner. Nogen ville tænke, det er lidt åndssvagt, men nej, jeg har simpelthen ikke lyst til at have pomfritter. Hvor den stor. Så det stod også, det var de største og de mest friske fisk, de havde fanget. Det må man sige. Ej, det her det er det, jeg glæder mig mest til at smage. Ej, hvor den smører den her. Ej, den er god. Det smager dejligt. Det smager udmærket, ja. Så skal vi lige prøve det her, mamma. Tartarsauce, det er det, du ikke kan lide. Ej, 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 fisken faldt ud. Ah, mine fingre! Ah, ej, smager luksus nok. Hvad hvis man faktisk ikke er så sulten? Jeg vil også pisse mit. Det var nok meget for i dag. For den næste uge, tror jeg. Så egentlig vil vi også bare til at trække jer for den her video. Det har ikke været særlig lækkert. Hvorfor sidder du allerede der? Jamen, jeg kommer til at skulle komme lige når vi har sluttet den her video. Men ellers faktisk udmærket. Nej, engelsk mad det er jo ikke sådan. Det er ikke helt op at køre Formel 1. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvilket land vi skal smage mad fra næste gang. Og nu tror jeg, vi takker jer for den her video. Lad nu være med at sidde og lave lyde.